Hej alle sammen, og velkommen til den nye episode, og jeg har Victor på med at høre. Ja, halløj. Han har hjulpet mig, og jeg skal lige lave et Ivans vær. I denne episode har jeg, eller før, hvad fuck var det? What the? Der er spawnet en blæksprut ned i farmvandet. Lol. Hello there, Mr. Squiggly. Oh my god. Fuck, for nice. Okay, vi lader der lige være. Men altså, jeg har lavet melonfarm lidt klar. Jeg er ikke farmet, men jeg har lavet den klar til, at den kan blive farmet. Så venter jeg bare på, at der kommer en. Og jeg vil i denne episode tage i... Så jeg har en lighter på mig. Jeg går ned og tænder. Laver lige en 1080 jumpshot, boom! Så lad os gå ind i netherportalen. Ny achievement! Nice. Jeg spawner selvfølgelig i nether. Jeg lagger lidt i nether. Det er normal. Oh my god. Det sker bare altid. Godt, jeg havde armor på. Jeg troede lige, den skadede dig. Mega meget. Og Victor, fortæl os om dit privatliv. Jeg tror faktisk, jeg vil være i... Slap af med Lex en gang. Og det går da dårligt lige nu en gang. Big Mads! Fuck, fuck! Oh shit. Mad. Glowstone. Savlesandet. Kan jeg hugge dem med hånden? Det er irriterende, jeg ikke kan spille LOL. Serverne er fulde. Jeg har lige fundet min første glowstone. Og jeg hugger det. Min bøf. Det er rimelig nice. Nu hugger jeg det med en chicken. Og der er nogen, der har skrevet til en anden video, at jeg skulle tage til nether. Så det gjorde jeg. Og her er jeg så. I nether. Shit, min lag kunne næsten have dræbt mig der. Der var sådan nogle grisemænd og stalker min portal. Smutter lige forbi her. Hvad jeg rent faktisk er på udkig efter, er et fortress. Det ville være dejligt. Der er så meget glowstone, jeg får stress. Jeg vil gerne lige sige sorry for lagget i nether. Det sker faktisk... Nej, det sker meget tit. OK meget tit for mig. Men så bliver det lige plusser, når jeg optager. Så sorry for lags. Holy crap, hvad fanden er det her? Kigger lige far. Shit.
Er der ikke en Dunderboy? Det her er uhyggeligt. Uhyggeligt. Jeg ved ikke, hvad jeg skal egentlig lige nu. Jeg har fået lidt glowstone. Det ville være dejligt, hvis jeg kunne finde et netherfortress. Jeg ved ikke så meget om den nye opdatering, men jeg har hørt, at der er sådan nogle... Var der nogle nye monstre i nether eller sådan noget? Det ved jeg ikke. Maybe. I don't know. Slap det lige af med den brumme der. Er det min? Nej, det er en zombie pig, men... Nå, kan du komme der. But it's mean! Skal du også lige have en brumlyd? Jeg kan høre en gæst. En gæst. Jeg er ikke glad for Garstes, imens jeg lægger. Det er så meget minus. Dør bare. Bare sådan en one hit. Bum! Okay, jeg tør ikke gå ned i caves i nether. Så er det sagt. Jeg får meget hurtigt vild i nether, så... Min normale, hvad hedder det, opdatering, eller hvad man kan sige, det er at sætte en cobblestone, så jeg kan se, hvor jeg kommer fra. Hvis jeg skulle ud og gå langt. Men jeg håber, jo, du er der derovre et eller andet sted. Oh. Du kan også bare lave en rigtig stor fail og sætte torch til nether. Hvad sker der med det? Der sker jo ikke noget. Det er jo lyst fuldkommen op. Næsten. Og jeg vil lige invitere jer til farmwood her i morgen. Nej. Au. Der var den. Åh, slap dig af. Åh! Den der gas, den er sindssyg, Victor. Jeg skal væk nu. Okay, det var ikke en succes med at gå i nether. Det må jeg lige sige. Det må jeg lige indrømme. Men vi skal nok finde et nether fortress og blazes og alle de der grimme mennesker. Det skal vi nok finde. Det handler om tid. Ikke også? Ikke også, hallo? Idiot! Angry pigments! Okay, jeg dør nu, tror jeg. Åh, det løber stærkt! Det er alligevel ret nederen af det her. Der er så mange, der liker på Facebook, mm. Man. Du skulle bare skrive tusind tak til alle dem, der har skrevet det. Og der er sådan 2500, nej, hvad hedder det, 250 der er liket. Nu vil jeg vende tilbage til mit normale hus. Jeg orker ikke det her sted mere. Ja, jeg kan spille LOL. Godt. Nu vil jeg sådan flytte tilbage til the normal world. Vi ses snart, eller man skal jo snart lave sådan en let's play med noget andet. Nej, hvad hedder det? Gameplay med noget andet. Skal jeg lave en let's play med noget andet? Det synes jeg, folk skulle skrive i comment, hvis man... Ja. Synes du, jeg skal lave en let's play med noget andet? Nej, hvad hedder nej, lave gameplay med noget andet. Det kunne faktisk godt være. Du kunne også på et tidspunkt lave sådan en let's play på en multiplayer server. Det kunne vi også. Det kunne være rimelig fedt, rent faktisk. Og lidt med 3. Alle banerne måske. Ja, men lige nu så laver den sådan, der har den sådan en rimelig stor bug i det, så. Okay. Det gider vi ikke. Det gider vi ikke. Der er ikke kommet nogen melons, men Squinkly, Squeaky han sejler stadig rundt ned i farmbaner. Jo.
briller. Vi fik lidt glowstone med hjem. Nye kommentarer. Og lidt gold nuggets. Og 7 netherrack. Oh yeah. Jeg vil nok sige, at jeg er mest glad for glowstone. Det kan jeg nok bruge hernede. Et sted, i stedet for torches måske. Det kunne være meget sejt. Oh. Sådan lige her, sådan glowstone der, det ser sgu da meget godt ud. Det gør det. Kan jeg også lige skifte herud. Og hjørnet. Og hjørnet. Kan Stige sidde på en glowstone? Please. What the fuck? Det mener jeg godt, den kan. Jeg er ikke sådan lige helt sikker. Den driller mig. Okay, det kan den ikke. Det her er sådan et stykke. Wood igen. Ja. Jeg vil... Mig og Victor, vi slukker af nu, og så i næste episode håber vi, at jeg får lidt mellem af de her små underlige firkantede planter. Jeg vil kalde det en pixelplante. Men pixel. Vi vil... jeg tror, jeg kan fange ham nu. Pis. Men det er ikke over. Hvad level er du? Level hvad? Og så i level... XP? 26. Ja. Nice. Snart 2020. Det mindede mig faktisk lige om, i næste episode kunne jeg måske hente lidt obsidian til et enchantment table. Og den slags, så kunne vi lige eksperimentere lidt med det. Har du ikke gjort det i din 9. episode? No. Hente obsidian? Jo, men der failede jeg. Jeg hentede kun til min nether portal. Så, vi ses! Vi ses! Hej.